kommer der et billede. Der. Kan se? Nå, der kommer et lige her. Nå. Og det der sorte, og så... Der, se. Der gynger han. Og så det graver. Ja, Nå, hvad er det? det er virkelig. Se, han står deroppe. Hjælp! Så falder han også ned på det. Og det er også mit. Hov, Men det er fundet. det er Peter Plys. Se. Frem og flyt. Det er simpelthen ikke. Og så lige der fundet. Ja. Frem og jeg fundet. Jeg finder den. Ja. Frem og jeg finder den. Se. Og se der. Jeg ser det. Nej, der har han fået hånden på hovedet, den sidder fast.